Nu skal jeg lige vise jer noget smart gear, som lige er kommet. Det er simpelthen en lille magnet, som kan hjælpe en til at holde sømrummet. Det er en magnet, som passer til faf-maskiner med stor stængeplade, og lige sådan også Husqvarna Vikings-maskiner med den samme store stængeplade. Den kan altså monteres, den lille magnet her direkte på stængepladen. Og så har man den, man kan justere ind efter, hvis man skal sy en kant. Så hvis jeg skulle sy ind i min rille her, så kan jeg lige justere magneten ud, sådan der. Og så har jeg en super god kant at køre op af her, så jeg får en snorlig søm. Og nem at justere med, hvis vi skulle længere ud med sømmen. Så super enkelt lille magnet. Der er lige nogle små forbehold. Det er, at man skal passe på med magneter, hvis man for eksempel har pacemaker. Og man skal selvfølgelig også passe på med andre elektroniske devices, såsom ure og telefoner. De er ikke glade for magneter. Men til symaskinen her, der er det bare super smart.